and see if he's got back any pull. Up on him. Scared now. Nå, hvad skulle jeg have? Vi vil gerne have to rom. Men det kan jeg ikke få lige nu. Vi havde lidt problemer tidligere, og jeg har ikke noget stash. Min ven er dog på vej med det. Han har 500 gram i en bil på vej fra Næstved lige nu. Jamen, hvornår er han så? Det kommer, når det kommer, Chris. Og det er altså først senere, så jeg må vente lidt endnu, ikke? Er nu for fint til en lille pind? Ja, ryger jeg. En junkie, der ikke ryger hash? Så har man sgu da set det hele. Ja, Esben. Skal vi ikke snart ud herfra, Chris? Lige nu, det tager ikke så lang tid. Bare... så stille. Jeg kan godt få en lille smagsprøve. Så kan I se, om vi kan komme tilbage senere. Chris. Hvad? Tror du, det er en god idé, din far står derhjemme jo? Og... han er sgu da lige ved. Hvad laver du? Jeg ved ikke, om jeg kan det, Chris. Det er bare ikke mig, det her. Jeg føler, jeg bliver trykket ind i alt muligt lort. Altså, det er da ikke rigtigt. Det er det da. Altså, jeg er faktisk ekstremt lovlydig. Jeg gider ikke det her. Nå nej, men det er jo mig. Og hvis ikke du stoler på, at det ikke er et problem, og det ikke er farligt... Men altså, jeg kan jo bare, hvis ikke du stoler på mig, så kan jeg jo ikke, så kan vi ikke være sammen mere. Selvfølgelig stoler jeg på dig.
Chris, du må ikke sige sådan noget. Chris, hvad? Chris, jeg kan ikke være uden dig. Chris. Kom, lad os gå ind igen.